Sker der? Yeah! Det er fint godt, bror. Oh my god! Jo, pædagoger. Tingelingelag og til en soldater. Vi er 4 pædagoger, der kan stræbe. Didaktisk vi har plan parat. Indhold, mål og metode, det er der, vi står klar. Vi bygger videre sammen. Jeg er deres guide. I dannelsesverden lærer de at finde vej. Vi leger og vi lærer, sammen finder vi vej. For jeg er deres guide, jeg viser det jo sig. Vi lærer bånd, lærer tro. Tandem er mit mål. Bro. Det vi bygger på, og det vi skal en vej. Giv mig den der vej. Ja, det bliver et job. Det vi bygger på, og det vi skal en vej. Giv mig den der vej. Ja, det bliver et job. Vi var vel ikke taber. Relationen er nøglen, vi bygger den op. Tillid og tryghed, det er vejen til top. Jeg guider dem frem, skubber lige det sidste. Didaktikken på plads, vi får læring til at glitre. I snu ligger der en masse muligheder klar. Og lidt støtte for mig, og så finder de svar. Ja, med lidt fokus på trivet inklusion skaber vi en tryghed og relation. Og med det giver vi værktøj til verden og venter. Og står stærkt i livet, både med hjerte og hænder. Både med hjerte og hænder. Det vi bygger på, og det vi skal en vej. Giv mig den der vej. Ja, det bliver et job. Det vi bygger på, og det vi skal en vej. Giv mig den der vej. Ja, det bliver et job. Jo, pædagoger.